Og jeg tror, at det, at du som menneske og som leder har fulgt din frihedstrang og din udfoldelsestrang, det er noget af det, der har tegnet og drevet opgang 2. For som leder, der har du fulgt dine egne ambitioner og visioner, og med frihed som en væsentlig ledestjerne. Ingen skal bestemme over os. Vi skal fastholde vores autonomi. Vi skal kunne agere i forhold til det, vi synes er vigtigt. Der ligger en verden bag, når jeg i din stemme hører en kolossal stolthed, når du siger den selvejende kulturinstitution opgang 2. Selvejende, det er ikke for sjov. Det er afgørende væsentligt for dig.